72, 72. Min håbevågen bliver nok 53. Ja. Kan jeg pakke det her gyldigt? Snupper lige dem her. Smil, Ole, find du på. Lokalsprøjten. Jamen nu er jeg jo ikke nogen særlig. Jo, du er min ven, det har du jo altid været. Selvom vi ikke altid er enige. Nu er jeg jo kun sådan. Vi er da også kun bare sådan freelancer. Kun, der er ikke noget, der hedder kun. Det er da et vigtigt job. Det er bestemt. Fordi det er jo noget, der står i grundloven, at I skal, så selvfølgelig skal I det. Præcis. Er vi enige? Fuldstændig. Du skal da ikke stå der og være ked af det. Nej. Jeg er stolt af at få lov til at være her som freelancer for første gang. Ja. Nej, det er ikke første gang, men det er jo ikke New York Times, det her, vel? Nej. Vi nøjes med amtet og lokalen. Det er jeg med på. Hvor bor du henne endnu om stunder? Jeg bor i Frederikssund. Jeg bor i Frederikssund? Ja. Hvad vej kører du så hjem? Ja, det er lidt uafklaret nu her, fordi hvad tænker du på? Fordi jeg vil godt have en lift op til Christian Syvtal deroppe, så jeg kan få en vogn derfra. Og en enkelt øl. Nå, det Du finder det? Nu har jeg procenten her. Yes, og du er? Må jeg få navnet? Jeg er valgstyrerformand, og jeg hedder Kirsten Weiland. Hej Kirsten. Hej. Og 40,9% ja. Og 59,1% nej. Undskyld, jeg smiler. Det er i orden. Men vi har lov til at være uenige, ikke også? Ja, præcis. Så tak fordi jeg måtte være med. Selv tak. Tak skal I have.